mærke, at det bliver koldt. Så hvis man ikke har... Jeg skal lige ned og have lige det der ekstra trøjer på, du. Sådan der. Må 1. Jeg tror også, jeg skal have... Så ned og spille Wii. Jeg har en fladskab med, siger han. Så formand, kan du godt kigge her. Det er formanden på grund af nyt job og søn. Du skal ikke lige have... Det er et forsøg på at få et barn. Det er bare det, der skal være. Er den ikke i siden der? Ja, Ritter. Hvad fanden det for en hue der? Ja, det er jo da god en der. Ja, ja, Så vanligt. Godt ned der, hva'? Nej, Hey, vi skal sove sammen i aften. to bøsser. Så tager jeg bare det ikke. Hvorfor synes du, det er koldt? Jeg tror, de synes, det er rigtig træls. Hvem? Hvor mange bliver vi, Carsten? Er det kun vores hold? Ja. Hej, skipper. Skal I bruge fiskestreger? Ja, jeg skal bruge 4 stykker, tror jeg. Nej, det skal vi ikke. Skal vi det? Og jeg har Jeg skal... Hvis ikke I siger til, i hvert fald. Undskyld, vi skal have 3 stykker. Hvem skal det? Hvem skal det? Jamen, det ved vi godt. Nej, vi skal bare have en. Vi skal have en. Jeg skal have en selv, og Nå, Peter skal jeg også skal også have have en. en, ja. Og skal du have en helt selv? Okay, vi skal have 3. Ja, altså. Skal vi dele en eller hvad? Nej, vi skal have 3. Vi deler bare det. Nå, okay. Vi skal have 3 stykker. 3 stykker. Der er nogen, der har hjemme med. Jeg er selv... Vi skal have 3. 3. Nej, 3 er det, jeg nok kommer til at toppe i år. Så er nummer 1. Nummer 1. Kom lige lidt. Kom til champagne. Kom til champagne. Det er altså god til, er du? Det får du glæde til. Er det? Ja, så færdig. Den bedste, jeg har drukket inden. Hvad med Kristal? Den har du ikke smagt endnu? Nej, ikke noget. Det er typisk brødrene gå Ja. der står og fører sig frem. Når ligger den også, hvad hylde ligger den på i dit skab? Ja. Der ligger den der. Ja, okay. Den skal vi altså smage. Det er altså noget... Så er vi altså væk fra munken og fra alt det der. Vi skal bare have noget asti. Det er sødt, og det er... For 5%. Ja. Vi skal ikke være mere aggressive. Jamen prøv at høre, det handler jo ikke om at drikke sig bimle, vel? Nej, det Prøv synes jeg lige- går meget godt for dig med de der lyser. Bacardi Breezer. Skål, dreng. Skål. Ja, Skål. skål og tillykke med det. Tillykke med det. Ja, Skål. God fangst. ja, god